Under fanen løndata, der kan vi se, hvilke nogle løndele, der ligger inde på medarbejderen. Og hvis vi går over i højre side og klikker heroppe i toppen, jamen så har vi mulighed for at tage en kopi af en lønseddel frem eller en klæde, sådan så vi kan se, hvordan den næstkommende lønseddel ser ud. Vi har også mulighed for at tilføje ekstra lønlinjer. Man vælger, hvilken lønart man ønsker at tilføje, og så vil det også give sig udslag i ændringer i saldoen herover på lønsedlen. Hvis man ønsker at slette en linje, sætter man en flueben herover i højre side, og så trykker man på slet-knappen her op på den røde knap. På fanen lønsedler har vi mulighed for at finde frem til de tidligere lønsedler, som er dannet på den enkelte medarbejder, og vi har også mulighed for at se dem på siden, eller printe dem eller downloade dem, alt efter hvad vi ønsker.